Jamen, mit navn er Natja kløvedal og jeg møder Christiania første gang i 1976. Og det gør jeg, fordi at min far Ebbe Kløvdal Reik, sammen med en masse andre skønne mennesker ude i Danmark, støtter op omkring Christiania i forbindelse med, at regeringen skal tage en beslutning om, om Christiania skal ryddes den 1. april 1976. Og der bliver mobiliseret en masse ting øh, på Christiania. Og i forbindelse med det, der flytter min far herud. Og der møder jeg en fantastisk verden, som får en stor betydning for hvem jeg er. Jamen altså mit første møde med Christiania, der var jeg ni år gammel. Og min far var flyttet i Stenhuset øh, sammen med Lone Og jeg havde gået derude i, øh, ude i virkeligheden på den anden side af Christianias egen der, og, og, syntes, at jeg ikke kunne forstå, eller jeg kunne ikke forstå, hvorfor, at, øh, hvor de andre Pip Langstrømper var henne. Jeg, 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 var ikke rigtig ligesom, der var ikke nogen, der var frække og frisindet på den måde, jeg var som barn. Og, øh, da jeg så kom ud og besøgte min far første gang i Stenhuset, så stod Iben, Lones datter, foran mig. Og det slog knister, og vi var bare forelskede hinanden med det samme. Fordi jeg tror, vi i hinanden så det der frisind, og det der, den der handlekraft, og den der troen på eget værd. Og vi var i gang med at erobre verden. Og for mig var det lidt ligesom Iben på den måde. Hun var sådan en prinsesse, og øh, Christiania var hendes kongerige. Og det der kongerige, det vil hun gerne indvige mig i. Og jeg kan huske, at en af de første oplevelser, jeg har, det er, at indkøberen laver en virkelig dejlig kiksekage. Eller det gjorde de dengang. Og, og Iben, da vi havde løbet lidt rundt, sagde, at vi ikke skulle over i indkøberen have en kiksekage. Og så sætter vi os uden for øhm, indkøberen, og der sidder Heinrich. Og så falder Iben og mig i snak med Heinrich. Og Heinrich begynder at fortælle os, hvordan vi skal håndtere alle de der hunde på Christiania. Og fortalte, at vi måtte, vi måtte ikke smile til hundene, fordi hvis vi viste vi tænder, så, så fortalte vi ligesom hundene, at vi ville lave powerplay med dem. Og det vigtige var ligesom, at man skulle smaske. For hvis man smaskede, det kunne hundene godt ligesom blive de rolige. Og, <laughs> Og så sad han der og fik sin formidelsbejder og fik ro på sit system og i og mig vi sad og smaskede og spist kiks. <laughs> øh, så det er sådan en af mine det er en af, det er en af, mine, et af mine første minder. Øh, og det jeg kan huske det er at øh, den der helt oplevelse af at løbe rundt i en fristad, hvor alt kunne lade sig gøre og hvor øh, hvor det kun var os selv, der ligesom satte grænser for, hvad vi havde lyst til og hvad vi kunne. Og jeg kan huske at badehuset er ved at blive bygget om, og jeg kan huske, at vi står, de er ved at, støbe nyt gulv og sådan noget. Jeg kan huske, at vi det viser hun mig først, og så siger hun, jamen du skal, over, du skal lige med over øh, i, øh, i, den grå hal, fordi at, øh, der er de værre... der er de at gøre klar til at spille et teaterstykke. Det spiller jeg med i hver anden aften. Fordi hver anden aften, der er det Tanja, og hver anden aften er det mig. Nå. Og så kan jeg bare huske, at vi kommer øh, over mod øh, halen. Og lige pludselig kan man bare høre Sandes, Sande Brys stemme. Elvira, som hun hedder i stykket, der synger Elviras sang. Og jeg kan huske, at vi kommer ind i den grå hal. Og jeg vender mig om, og Sande hun står i sin islandske svitters og en eller anden koppernederdel og træskostøvler. Og den der stemme, der bare får alle hår til at rejse sig. <laughs> Og jeg er fuldstændig solgt. Jeg står bare, og Iben hun er sådan, kom nu videre, og et eller andet. Og så er der nogen, der er i gang med at øh, at reparere. Fordi der er, der er den der store drage, som, som bliver samlende til sidst i forestillingen. Der er der sådan en masse dele som de samler, og så øh, den drag, den har jo sikkert været opbevaret et eller andet sted og blevet lidt ramponeret, så den skulle males op, så der var nogen, der sad et andet sted i hallen og var i gang med at male den, og jeg kan huske, der går øh, kort tid, så lige pludselig sidder mig med pensler og er i gang med at, at male dragen op, så den kan være flot til forestillingen. Øh, altså, og jeg kan huske, hvordan de kravlede op, altså den grå hal i sig selv, første gang man ser den, er jo... Altså, Altså tavsbærerne og hele konstruktionen op under taget er jo i sig selv en... en Ja, hvad skal jeg sige? <laughs> og der kan jeg bare huske, at der kravlede de rundt, fordi der var jo alle mulige ledninger, og lys og følgespots. Og, altså, solvognen kom, tror jeg, ud af sådan en lysgruppe. Så der var i virkeligheden et ekstremt højt niveau på lyssætning på forestillingen. Og jeg kan, jeg kan bare huske det der med, at de var i gang med at tjekke følgespots og trække ledninger hen over spader og kravlede rundt. Og, ja. det, var et, et, øh, det var et eventyr i sig selv. <laughs> det her, det er 76, og det er jo sådan, at der er et 1. april, tror jeg, regeringen skal tage stilling til, om om øh, Christiania skal ryddes. Og jeg kan huske om morgenen, da jeg vågner op nede i stenhuset, der kommer, øh, kommer nogen fra Djursland, Og de, øh, de er i gang med at lave en sang, min far har lavet, øh, Skib og Clemens, hvor de sidder og øver på den der Dro en bonde her, som i virkeligheden handlede om, at en del af regnbueherren, tror jeg, der var der en fraktion, der skulle komme fra Jylland. Så regnbueherren var i fuld gang. Solvognen øvede på at genopsætte Elverhøj nede i den grå hal. Øh, altså, det hele syede og boblede, og der var fuld gang i alle mulige mennesker, der var i gang med at mobilisere ideen om, at Christiania selvfølgelig ikke skulle ryddes, men hele sådan... Hele stemningen var både ekstremt engageret og, og et ønske om, at nu skulle vi fandme nok vise den verden udenfor, hvad det var, Christiania kunne, og hvad det var for en, en sjov blanding af poesi og socialarbejde og ønske om at vise, at man kunne noget andet. Altså, jeg kan huske, at jeg havde det sådan, det der med, at vi havde siddet med, jo, Heinrich var jo en spritter ude fra Sundholm, øh, som havde fået sin plads. Øh, hele den der interaktion. Vi sad der og var børn og havde den mest naturlige samtale. Men en uden for Sundholm, og hvis vi løb ned ad gaden, eller hvis vi løb ned langs badehuset og igennem øh, Venova huset og Karlsvogn over til den grå hal, jamen så var alle i gang med at lave teater, og nogen malede dragen op, og nogen var, altså, ja, det var fantastisk. Så det er mit første møde med Christiania. Og der taber jeg jo mit hjerte til Christiania. Og, og får en grundlæggende følelse ind i mig selv, om at jeg er i gang med at være. Jeg er i gang med at stifte bekendtskab med en fristad, som, som får en betydning for den måde, jeg både forstår mig selv og verden på. Så det er starten. Øh, så. Øh flytter Ebbe væk igen. Jeg tror, at i, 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 1976, der, der, var der sådan, der samledes alle, og nu skulle vi sørge for, at regeringen ikke skulle tage den fatale beslutning, og vi skulle sørge for, at Christiania efter 1. april også var en realitet. Og jeg tror på en eller anden måde, Ebbe flyttede jo fra mavesløst ud på Christiania, fordi han tænkte, her kan jeg få noget fred til at skrive. <laughs> Og, øh, og det fandt han jo hurtigt ud af, at sådan var det ikke på Christiania, fordi der var hele den der aktivisme, og, og alt øh, der kom altid nogen forbi, der var altid nogen, der skulle fyre en fød, der var altid nogen, nogen, der skulle have en snak om et eller andet, der var et eller andet fællesmøde, der skulle, øh, der skulle øh, snakkes igennem, der var en eller anden konflikt, der havde været med multiband eller et eller andet andet, som skulle øh, håndteres, og et eller andet, så han fik jo ikke overhovedet skrevet, noget på sine bøger, eller alt, alt for lidt. Hvilket betød, at jeg tror, han i sensommeren der, eller i starten af efteråret, siger til sig selv, det går ikke. Jeg tror, jeg bliver nødt til at flytte tilbage til mavesløst. Så, så det er et halvt års tid, eller sådan noget, jeg har min, min gang her. Jeg tror, jeg vil kalde det min anden indgang til, <til, <til>, til Christiania. Der sidder jeg nede blandt publikum i den grå hal. Og Sløjfe, du har introduceret, tror jeg, one-liner, inliners øh, rulleskøjter på Christiania. Alle var bit af en tosset rulleskøjt. Og øh, du var jo fuldstændig ekvilibristisk på de der rulleskøjter. Og øh, det havde du selvfølgelig øh, fået... Øh, fået til at blive en del af en forestilling med solvognen. Og øh, jeg sidder der, det er det hvide slot, og det er i kølvandet på Jongbakaden, tror jeg. Eller i forbindelse med det, eller hvad? Altså, i hvert fald tror jeg, det er et stykke, der handler om, hvordan junk og våbensalg, og... Altså, den grundlæggende historie i den er ligesom, hvordan alle de der tråde mellem hård narko og våben osv. Og, og det er øh, selvfølgelig derfor også en historie om politi, og hvad hedder det, og sikkert nogle politier efter. Og der er nogle fantastiske scener på de der rulleskotter, hvor I drøner op og ned i halen og ned ad ramper og over og et eller andet. Nå, men på et tidspunkt træder der altså en politimand op på scenen og synger en sang. Og den politimand, ham bliver jeg meget forelsket i. Og jeg sidder dernede og tænker, den mand, ham vil jeg bare, han skal være den første mand, jeg nogensinde skal have noget med at gøre. Ham er jeg bare forelsket. Jeg havde tabt mit hjerte til den politimand. Og den politimand var jo din ven. Erik Popsanger. Og øhm og jeg gik ret målrettet efter det, fordi jeg havde som sagt tabt mit hjerte. Og jeg vidste, at han kom ind på Dan Det var dengang, Dan Tural var meget hot. Og øh, jeg tror, at... Øh, hvad hedder det? Jon gik ind på filmskolen. Jon Bang gik på filmskolen. Og Karen Grue syede sådan nogle bukser til dem. Hvor de sådan havde sådan noget, <laughs> et, folde system på bukserne. Og så gik de i læderjakke. Og de øh, kørte på motorcykel. Og de kom ind på Dan og der gik jeg altså bare øh, ret benhårdt efter at forføre ham. Og jeg var meget, meget ung. Og jeg tror, han var dobbelt så gammel som mig. Men det var lige meget. Jeg var meget glad for ham. Og øh, på det tidspunkt var seksualmoralen jo fuldstændig anderledes, end den er i dag. Og derfor er det jo også, øh, derfor er det også kompliceret stof at og snakke om det der, fordi der er jo nogen, der vil sige, at det er jo fuldstændig forfærdeligt, og det er jo mor og mor og hvad der er overhovedet foregår derude af kriminelle handlinger osv. Øh, I min verden er det jo overhovedet ikke sådan. Altså, i min verden blev jeg meget forelsket i en mand, som i virkeligheden på en meget, meget fin måde over et par måneder, øh, indvidede mig i øh, eutikkens øh, verden, og jeg har aldrig, som jeg aldrig nogensinde følt, at det ikke var noget, jeg styrede, eller at det ikke var noget, jeg dikterede eller satte rammerne for. Øh, og jeg har aldrig følt, at jeg har været offer for noget, som, som jeg ikke selv har haft lyst til. Min far selvfølgelig syntes måske, at det var lige lovligt moderne, at, øh, at jeg blev kørt i på en motorcykel i skole. Og min, øh, og min klasselærer havde også ringet. Jeg gik i 9. klasse. Og min klasselærer havde ringet hjem til min mor og sagt, at øh, er du klar over, at øh, din datter hun bliver kørt i skole hver morgen på motorcykel? Og min frisindede mor havde selvfølgelig sagt, ja, det er jeg fuldstændig klar over, og det er hun vældig begejstret for, at jeg tror, hun har det ganske udmærket. Altså min mor havde ingen problemer med det der. Vel også fordi hun kunne mærke at det havde jeg heller ikke. Øh, jeg tror min far, at, at det, det er sikkert mere sådan noget. han han kønsvæsen der at, at der har man et eller andet. Hmm. Det synes man måske ikke, eller det synes han ikke. Men på den anden side så tror jeg også at han for det første havde han ikke noget at lade nogen høre at han havde øh, igennem mit liv haft et også meget frisindet forhold til både sin egen seksualitet og til forståelsen eller ideen om, øh, om hvor moralsk man nogen engang skulle forholde sig til, øh, til, det, til den frie øh, seksuelle udfordrelse. Ja, altså øh, min far havde jo selv et meget frisindet forhold til, til fri sex og til hele hans måde at skalte og valgte med kvinder i hans liv på. Så han havde jo ikke noget at lade mig høre, kan man sige. Så på den måde kom det ikke imellem os, fordi han kunne ikke med nogen, nogen former for overbevisning i hverken øjne eller stemme sige noget til mig som jeg ikke ved vil straks ville kunne tilbagevise med hans egen manglende øh, moral i forhold til hans, øh, hans eget seksuelle liv. Så på den måde kom det jo ikke imellem os. Man kan sige, at tiden er en anden i dag. Og jeg tror, det som mand, og, og der går man vel ikke at skilte med, at man har været sammen med så ung en pige dengang. Det, det snakker man ikke om nu, fordi det er ikke, ikke moderne at snakke om det lige for tiden med. Jeg er helt sikker på, at der på det tidspunkt foregik nogle ting, hvor at nogle menneskers grænser blev overskrevet. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Sådan er det. I, altså i en tid, hvor man øh, er i et opbrud, i en tid, hvor man er i gang med at, øh, at bryde grænser og, og prøve nye ting af. Og, og her var det jo inden for seksuallivet. Når man bryder de grænser, så bryder man også menneskers grænser. Og det er da helt givet, at der har været kvinder, der har haft en følelse af, at de for at være med på den galaj, har overskrevet nogle ting i sig selv, der gør, at, øh, at de kan sidde tilbage med følelsen af, at øh, de var med til noget, de egentlig ikke havde lyst til. Øh, det, var bare, det er bare ikke min historie. Og det, man kan sige, det er, at jeg har været meget klar på, hvad jeg ville, og hvad jeg ikke ville. Og jeg tror, en del af hele min opdragelse øh, med kvindebevægelsen og kom til kvindefestivalen. Kvindefestival var i øvrigt også i 76, hvor sol kvinderne fra Solvognen havde lavet nogle rigtig fine happenings inde i, øh, inde i Fælleparken. Øh, jeg var en del af hele det der øh, miljø også. Min storesøster var lesbisk og var sprunget ud som lesbisk, og jeg kom i nogle kredse, hvor jeg blev, hvor jeg blev flasket op med det der med at kende mine anden, egne, grænser. Og jeg blev sådan set også flasket op med at være i stand til at kunne sætte de grænser over for mine omgivelser, hvis jeg synes, de bliver overskrevet. Og på den måde er jeg måske, jeg var også det lige yngre end nogle af de kvinder der, så jeg havde måske lige været med på en bølge af, af noget oplæring i, øh, i at, at håndtere og manurere det der, tænker jeg. Og, øh, og vi havde så en sikkert kun et par måneder, hvor vi kærestede, og hvor jeg øh, kom ned på Børning, og jeg så nede i skurvognen på Børning, der mødte jeg det, der senere blev en rigtig god ven af mig på Christiania, af Øh, Vulgarda boede også nede på børneængen, og vulgarda havde et langt, kruset, krøllet og rødbrunt hår. Og han, var sådan meget, sådan, han havde sådan meget brun, mørklødigt, og han var en smuk mand. Og han havde en hest nede på folden på, øh, på børningen. Og når han sadlede op der om morgenen, han kunne sådan, altså, at redde igennem der som en anden... Jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige. Skønhed. Ham møder jeg dernede. Der er flere nede på børneingen. Hanna bor der. Jons. Jons søster bor i skurvognen lige overfor. Ja, jeg kan huske hele den stemning dernede på børneingen, som var ret fantastisk. Og øh... jamen så, så, øh, så, kærester jeg med ham de et par måneder der, og vi kommer ned på... Øh vi kommer ned på månefiskeren. Der ser vi hinanden en del. Når jeg er i byen på Christiania og på Christianshavn og sådan noget, så mødes vi ofte. Og du var ligesom sådan en trovæbner. Du var sådan en, øh, en, mand øh... man altid vidste passede på en. Du var sådan en, man vidste, når du var i lokalet, så kunne man være ganske rolig, fordi at, øh, du ville altid passe på en. Og jeg kan mindes en gang på månefiskeren, hvor der var sådan lige lidt for meget gang i den. Og også lidt for meget gang i den på den forkerte måde. Så kom hun hen til mig og siger, du natten, jeg skal tisse. Går tager du ikke lige med mig? Jeg tror, vi tager ud og tisser ud ved den lille havfru, siger <laughs> så, tog, øh, så gik vi ud på prinsesskade og prægede en taxa. <laughs> og så kørte vi med en taxa ud til en lille havfru. Og så, så stod du derude og pissede i vandet. Og, og jeg tror i virkeligheden, at hele den der poesi, der lå i det der med, at det var noget, der skulle ske en lille havfru. Det var sådan en afledningsmanøvre, fordi du synes ikke, at jeg skulle være på mundfiskerne lige på det tidspunkt. Og så var det din egen sådan poetiske måde at få mig, få mig væk fra morgenfiskeren. Jamen altså, ja, så kan jeg huske, så havde du alle mulige planer over på den. Du vil gerne, have lavet, du gerne lave en rulleskotbane over en grå hal. Og du havde udvalgt min amorbue, fordi du synes min amorbue var meget smuk. Og derfor synes du, der skulle laves en stor rulleskotbane. Og på den skulle der laves et stort print af min, øh, af min mund. <laughs> um, jamen, altså, prøv at høre. Der var mange skønne Skønne oplevelse. Men som sagt, øh, så har jeg altid haft den oplevelse, at du var sådan en provider. Du var sådan en, der, øh, der var med på den værste, og havde den vildeste fantasi, og kunne alt muligt. Og paradoxalt nok var det også altid dig, der havde næse for, når der skulle passes på nogen. Og hvornår at den leg ikke skulle gå videre. Det synes jeg var meget smukt. Det der med, at du var den, der i ånden kunne flyve længst ud, men du var i virkeligheden også den, der i, i hele din sådan, næse for, hvornår noget blev for meget, vidste, hvornår du lige skulle afværge nogle situationer. Og så tror jeg, at vi skal frem til... Så kommer jeg og besøger I en gang imellem og sådan noget. Men det er meget mere sporadisk. Så skal vi frem til 79, 80. I 1980, der er jeg i 3-4 måneder en meget intens del af besætbevægelsen. Og faktisk på samme tid er der er jobblokaden i 79. Det var på kanten af jobblokaden, tror jeg. Eller det var lige de sidste dage på jobblokaden. Altså det hus, vi sidder i nu her, det var blevet overtaget af aktivisterne. Alle junkierne var blevet smidt ud. Alle, alle rum var blevet ryddet. Og op på øverste etage, her i den her fløj af Fredens Ark, der lå et kollektiv, der hed Ararat. Ararat ligger der sikkert sted i dag. Men det var lige blevet stiftet. Uh, og en del af Ararat, uh, det var en nogle aktivister, der var flyttet ind, fordi man var også klar over, at der blev nødt til at flytte nogle ressourcestærke folk ind i Fredens Ark, for ligesom at, at få en ny vibe og en ny, uh, en ny måde at være på Christiania på, når man var i Fredens Ark. Og der var også en række af de uh, naromaner, der var taget på, på, uh, på nedtrapning der var kommet tilbage og boede i Arendt, og øhm, herfra videre var blevet etableret og var boet også i huset. Så, så øh, det, der sker, det er, at jeg er ude og besætte nogle huse ude i København, og øh, bliver rigtig gode venner med Balder og Zigzag. Og Balder og Zigzag, de bor op i Arendt. Og det bliver faktisk min tredje indgang til Christiania. Der kommer jeg op i Arendt og jeg tror også, jeg er, altså der er nogen, der kaster mig til en eller anden film ude på Christianshavn i forbindelse med Jomplakaden, fordi Jomplakaden begynder også at, at, flytte ud på Christianshavn. Og hvad hedder det? <laughs> jeg ved ikke. Det var ikke noget, jeg var en del af, oplevede jeg, men I og mig blev lige pludselig gjort til hovedpersoner i et eller andet. Jeg tror, det var Adam Smith, der var ved at lave en eller anden film om Bjørn på Christianshavn. Men det var ligesom omkring hele det der, en, øh, så, så på en eller anden måde oplever jeg, det er sådan den tredje indgang til Christiania. Det er i virkeligheden efter alle de der stofproblemer, og hvor man er begyndt at tage en beslutning om, at nu må man, øh, nu må man ligesom øh, gribe i egen barm og sørge for at skabe nogle, nogle rammer for, for en fremtid for Christiania. I forlængelse af det, så møder jeg Lula Lula bor nede i mælkebøtten. Jeg begynder at komme ned i mælkebøtten, øh, hvor jeg også møder Maria, Maria Gugeng og Jakob Rødersen. Begynder at hænge en del ud nede i mælkebøtten. Og får lyst til at flytte hjemmefra. Jeg er 14 år, og mine forældre de har gang i så mange vilde ting ude i byen, og, sådan noget, og har ikke specielt travlt med at være forældre. Så jeg har et, jeg, har et, jeg føler egentlig en, en, tryghed og en samhørighed i forhold til nogle af de mennesker, jeg møder på Christiania, og tænker, hvorfor flytter jeg ikke på Christiania? Og Lula, hun, øh, hun tager mig med op i øh, Karlsvogn, som er sådan et aktivist slash homo -kollektiv. Der er en del af Karlsvognen, som, øh, som, er en del af, af bøssehuset, og der, samtidig er det er, der, er det sådan et meget straight hus, hvor der også bor sådan lærere og psykologer og folk, der arbejder ude i byen. Og det er sådan tvindagtigt. Man betaler halvdelen af, hvad man tjener, uanset hvad man tjener, i en fælleskasse. Og den fælleskasse går både til renovation og til mad og til... Det var sådan et fællesskab, som var sådan seriøst fællesskab. Det, som var rigtig fint, da jeg flyttede øh, ind på Karlsvognen, det var, at jeg var jo droppet ud af 9. klasse, og, øh, og havde ikke fået afgangseksamen eller noget som helst. Og så flytter jeg ind i det her aktivistkollektiv, hvor der bor nogle øh, super fornuftige mennesker, som siger, du kan prøve alt muligt her i den her hvide verden, du vil, men øh, du skal bare tage den der afgangseksamen. Det gider vi slet ikke diskutere. Og der blev også skabt nogle rammer. Selvom de respekterer mig som et voksen menneske, der flytter ind. Jeg er jo ikke et voksen menneske, men jeg er halvvoksen i hvert fald. Jamen, det, er bare, det, jeg synes er vigtigt at fortælle med den historie, det er, at... Jeg synes også, det er vigtigt at fortælle, at Christiania var også et sted, hvor man var en 14-årig pige, der kunne flytte ud. Og flytte ind i et kollektiv, hvor man støttede op omkring, at man skulle have sin uddannelse, at man skulle passe sine ting. Og jeg kom ud og havde øh, min 9. klasses afgangseksamen, da, jeg, øh, da det var øh, tidligt på sommeren, der efter jeg var flyttet ind øh, i Karlsvognen. Og øh, det var en rigtig fin tid. Og øh, nogle rigtig fine mennesker, der øh, tog hånd om mig. Og jeg mener, det havde de jo ikke behøvet. Det var ikke mine forældre. Det var ikke mine forældres venner. Det var et aktivistkollektiv på Christiania, der bare havde nogle retningslinjer for, at de synes, det var vigtigt, at man passede sin skole. Og det kan jeg sige, det, er, det har jeg da tit tænkt på, at altså, nogle gange er det jo nogle små, bitte valg, man tager i sit liv, der bliver sådan toneangivende. Og jeg ved bare, at det, at jeg sad over for nogle Lærer og nogle psykologer og nogle mennesker, der havde en, øh, en ambition på mine vegne på Christiania, da jeg var 14 år. Det har, det har da haft en stor betydning i mit liv. Så bliver jeg kæreste med Ole Mollerup. Og han er sammen med nova med Anders og Nils og nogle flere, i gang med at øh, lave spisloppen. De har faktisk øh, genbrugsbutikken nede i, i loppebygningen nede i bunden, og hver gang de har tjent penge nok på det der secondhand møbel øh, arrangement, de har kørt dernede, så bruger de pengene til at sætte øh, spiseloppen i stand. Øh, og det jeg med i øh, selvfølgelig som en kæreste. jeg kan huske, jeg kan huske øh, slipsager. de havde fort A klubben nede i bunden af, af loppebygningen øh, også. Og jeg kan huske, da vi skulle så øh, låne penge til at starte spiseloppen op, så havde, de, øh, så havde Ole og Anders, tror jeg, iført sig øh, jakkesæt og slips han havde gjort Ford A'en klar, og den var blevet shined fuldstændig, og den kørte så op og op på torgade og kørte op øh, i banken og op i torgade, fordi vi skulle have en øh, kaskredit til at åbne spiseloppen. Og altså det her det er før, at der var spiritusbevillinger på Christiania. Så øhm, af år, årsager, jeg ved ikke, om det var fordi, at hele setup'et var så sjovt og poetisk, og de troede på det. Og, men øh, i hvert fald fik vi en kask og åbnede spiseloppen. Uden sammenligning med min far i øvrigt, øh, så kan man sige, Christiania er jo et sted, hvor at man er en del af et fællesskab. Og hvor det at bo og leve er en meget, meget stor del af ens liv. Og det skal der også være. Altså, jeg synes i virkeligheden, at nogle gange, og det kan jeg også huske dengang, var der jo hele den der diskussion af, måtte man arbejde ude i byen, og hvor meget måtte man arbejde ude i byen. Og, øh, altså, som også var reelt, fordi en del af hele det sociale eksperiment, der hed Christiania, det handlede også om at øh, involvere sig. Det handlede om at, at engagere sig og være med i en hverdag. Og på et eller andet tidspunkt fandt jeg ud af, at jeg dels gerne ville læse videre, og jeg ville også gerne have et arbejde. Og jeg kom ud og arbejdede med psykisk og fysisk handicappede børn ude i byen. Og lige pludselig kunne jeg mærke, at jeg kom længere og længere væk fra, fra den dagligdag og for det... Øh, jeg kan huske, at oppe i Karlsvognen lavede vi en aktivistgruppe, der hed Virkeløst. Og Virkeløst var sådan en, man havde medlemskort, og man, man var ligesom en del af. Og så Virkeløst lavede en masse projekter på Christiania, og dem skulle man ligesom engagere sig i. Og jeg, jeg, jeg havde mere og mere oplevelsen af, at jeg blev en person på Christiania, der sov her og spiste her og boede her men i virkeligheden ikke var så integreret en del af det fællesskab, som jeg synes, man burde være for at være kristianit. Og derfor så, øh, så tog jeg jo konsekvensen af det og flyttede. Og, øh, og på mange måder kan man også sige, at det, det er vel også en af de udfordringer, som der har været på Christiania. Det var, at der har ikke været den grundlæggende forståelse af, at når man er en del af Christiania, så er man en del af et fællesskab, hvor man skal give en hel masse af sit engagement og sin måde at være i verden på til det fællesskab. For hvis man ikke gør det, eller i hvert fald dem, der har mulighed for at gøre det, skal gøre det, så er det klart, så, så har Christiania også... altså man kan sige, noget af det, som jeg synes var smukt ved Christiania, det var den der treenighed. En træenighed mellem socialt udsatte mennesker, mellem kunstnere og så nogle aktivister, jeg havde en vision om, at samfundet og verden kunne se anderledes ud. Og på det tidspunkt var jeg hverken socialt udsat, eller jeg var heller ikke kunstner, men jeg følte, at jeg var en aktivist, der kunne bidrage med noget til det fællesskab. Og da jeg ikke længere synes, at jeg leverede det, jeg skulle til det fællesskab, så synes jeg også, at jeg havde øh, forpligtelse til at flytte mig og give plads til, at der var nogle andre, der ville tage over og give noget til det fællesskab. Så det var derfor, jeg flyttede. 84, tror jeg, først jeg flyttede. Altså, jeg bor her jo i 3-4 år. Det gør jeg. For jeg kan huske min 18-års fødselsdag. Det kan jeg huske, fordi jeg mine forældre havde aldrig holdt min fødselsdag. Og så har jeg sagt, at hvis de skulle nå at holde min fødselsdag, hvis jeg ikke skulle kunne skose dem for hele livet, at de aldrig havde holdt min fødselsdag, så kunne de lige nå det, for nu blev jeg 18, så de kunne holde min 18-års fødselsdag. Og så holdt de faktisk en meget stor og flot fest oppe på Dag Hammarsjøs Du kan huske den legendariske lejlighed, hvor du selv har været til masser af fester. Og der kom hest over for løvehuset. Jeg var blevet meget gode veninder med Tine, som var hestes dejlige, dejlige... Hustru, som jo ikke er her mere. Men hest og Tine var kommet, og han havde så et eller andet galare med, som var meget stærkt i hvert fald. Og han røg nogle kæmpe joints til den der, til den der fødselsdag, som endte i fecesblade, ja. så endte rigtig sjovt. Men det er derfor, jeg kan huske at jeg var 18 år, der var jeg lige flyttet fra Christiania. Så det er i... Skal jeg lige regne ud? Ja, det er 84.